Hej. Okay, nu er det sommer, og det skal jo ikke misbruges. Eller, det skal det. Og, ja. Hvis der er nogle ting, der er fede, så er det faktisk det nye TikTok. Med Melonmix. Det er den bedste af dem. Der er også 2 andre, men Melonmix er den bedste. Og så har vi så forløbende, der indtil videre, der har jeg nogle melodier fra nogle sommerhit, der har været. Og jeg har 3 melodier den her gang. Og den første person, der skriver de 3 sange, som jeg har melodierne fra, bliver nævnt i den næste video. Og ja, dem tager vi til sidst. Men så er der også et rigtig godt crememærke og nogle rigtig gode ting til huden. Det er fra The Body Shop. Det er også en butik. Der er den her body butter, der hedder Chocomania. Den dufter af chokolade. Eller ikke sådan helt af chokolade, men sådan en blandingschokolade, man kan købe. Og så har jeg denne her eyeliner fra Gosh. Den er faktisk utrolig pæn. Også hvis I kigger på farven, så er det sådan lidt grimt grøn. Vi kan lige prøve at tegne den hånd. Se. Den ser utrolig grim ud, men på afstand, når man kigger på den, så ser den virkelig fed ud, når den er på øjnene. Og så har jeg den her BB-creme, eller BB-cream, som det jo hedder, fra Nivea. Den hedder, Daily Essentials BB Cream. Og det er noget med noget 5 i 1 beautifying. Og den er faktisk virkelig god. Den dækker godt. Jeg er på min hudfarve, men ja. Og forresten, det er en light, det her. Og så har jeg et rigtig godt tip til jer derude. Det er, at hvis det er, at I skal spare lidt på pengene, så kør over grænsen. Man sparer mange penge ved det. Og forresten, så har jeg fået den her virkelig fede taske i faktisk Tivoli Frihed i Aarhus. Den er virkelig fed. Og man kan få dem i mange andre lande. For eksempel her, det er på en paraply, der er fra Amsterdam. Og en minitaske, der skulle være fra Berlin. Og yeah. Her kommer de 3 melodier. Melodi nummer 1. Det var melodi nummer 1. Melodi nummer 2. Og den tredje, den kan godt blive lidt svær. For det er en lidt gammel sang faktisk. Og jeg vil ikke helt så sige, at de 2 første sange, det er fra midten af nogle vers, eller fra midten af nogle sange, og den sidste, den var faktisk fra en start, så vidt jeg husker. Og skriv de 3 sange i comment, og det skal være i rækkefølge. Og den første, jeres navn på YouTube, eller e-mail, nævner jeg i næste video. Hej hej!